Jeg synes, det var rystende. Det må jeg sige. Det er svært at lige når man har haft sådan en oplevelse, så er man så berørt jo. Fordi det er jo noget, man tænker på hver eneste dag. Jeg synes rigtig godt om filmen. Jeg synes, den er lavet på en meget super ordentlig måde. Og den er meget let tilgængelig, fordi det er nogle mennesker, som jeg oplever, jeg har et fællesskab med, som lever nogle liv, som jeg også lever, og som har nogle drømme, som jeg også har. Det er en meget flot film, som formår at sætte problemet på dagsordenen og ligesom gør det sådan, så man virkelig kan mærke indvendigt, at det her, det handler altså om liv og død, og det handler om vores børn og vores børnebørn og alle dem, der skal leve på den her planet. Jeg synes, det er en rigtig god og meget, meget tilgængelig fortælling om, hvad det er for nogle enorme udfordringer, som vi står overfor i denne her tid, og hvad det er for nogle enorme beslutninger, der skal træffes, når vi når frem til COP15 her om ganske kort tid på morgen. Jamen altså, hvis Lars Lykke var her i dag, så vil jeg sige, se, det er så åbenlyst. For det første, vi kan gøre det, så lad os gøre det. Jeg vil sige til Lars Lykke, at nu skal han træde karakter som leder, fordi hvis vi skal have det her klimatopmøde til at blive til noget, så skal Danmark tage sin rolle meget mere alvorligt, og vi skal presse på alle de steder, hvor vi kan. Så det er ikke nok at holde en enkelt fin tale en gang imellem, så skal man gå ind i EU for eksempel og virkelig at tage lederskab på det her område. Den 12. december, der er sådan en folkelig demonstration, hvor folk de går fra Christiansborg til Bella Centeret for at sætte fokus på klimaet. I hvor høj grad vil du opfordre folk til at deltage i det? Det er meget vigtigt, at den her demonstration har nogle klare budskaber om, at man skal have en seriøs aftale, og den skal være fair, og den skal have bindende mål. Og når de budskaber bliver helt klare, og vi bliver sikre på, at det her er en demonstration, som er for alle folk, hvor man kan komme med sin barnevogn, så vil jeg sige, så er det hele Danmark, der skal på gaden. Jeg vil i allerhøjeste grad opfordre folk til at deltage i de her ting. Selvfølgelig, hvis det foregår uvoldeligt og inden for lovgivningens rammer. Fordi vi kan gøre meget privat og derhjemme med vores eget forbrug, men det rykker først virkelig, når det er vores samfund, der gør noget. Og derfor er beslutningstagere gør noget. Altså, når det nedtrådte ros byder magten trods, så er det nødvendige demonstrationer til gavn for kommende generationer.